Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Og jeg Vi laver en ny, den var dårlig. Vi har tjekket dårlig grafik, men nu har... Og jeg har sat min grafik anderledes. Så vi spiller et spil, der hedder Drive It. Og jeg har spillet på YouTube. Vi er nået langt, så I skal ikke lige tage af. Vi er nået til sådan noget 3. verden. Hvor er du henne? Nå, ja. Hvad får du? Hvad får du? Du får... Og du er tæt på Rainbow Car. Og er det fake en bomb? Eller 2, det ved jeg ikke. Det er bare sådan et spin the reel. Det ved jeg. Jeg tror godt, I ved, hvad det er. Jeg har lige unlocket en ny bil. Den er værd af 200 Robux. Jeg har lige fået den. Det er Batmobil. Ja, så kør. Nå, sorry. Det kan du godt huske. Har du ikke nogen gaspedaler? Nej, jeg har ikke Vi er bugged. Jeg trykker lige give op. Det var da irriterende. Nå. Ja, bare start igen. Start igen. Ej, det spilder vores 10. Du bugger. Ja. Ja, godt. Så kører vi. Ja, jeg ved det. Det er nyt. Det er nyt. Ja, bragt. Undskyld. Sorry, I ikke kan se min skærm. Jeg spiller på telefonen. Ja. Nå, kør. Så... Kør nu! Jo, du kan. Pas nu på, at den ikke drejer. Pas nu på, at den ikke drejer. Kør lidt fremad. Kør lidt fremad. Pas på, hvad du det. Kør. Kør. Okay, drej. Okay, undskyld, jeg meget skal dreje. Drej. Ja, tak. Drej, kør. Pas på landminerne. Brems! Ej. Skide godt. Pas nu på. Brems der. Kør. Lige efter den bliver gul, så kommer der en sten. Ikke også, Sofie? Jeg kører lige den der med vilje. Når den bliver gul, så skal du bare køre. Kan du ikke lige bakke lidt? Den bliver gul. Kør! Den er også grøn. Kan vi nå det? Ja. Nej. Så kører vi. Så bakker vi. Brems. Og så kører vi til højre. Det handler om, jeg kører, og Tobias styrer. Nej, Tobi styrer. Sorry, det er fordi vi kender så mange navne. Ja. Det er helt vildt. Vi kalder Hvad? Brun? Nej, vi skal tilbage til det der sted. Du var for langsom. Vi kender hinanden. Rigtig godt. Vi er jo søskende. Så vi Bak. Så vi er søskende. Vi kalder hinanden kælenavnen. Så det er ikke vores rigtige navn. Jeg kalder Tobi for Tobias, fordi Det er lidt forskelligt, hvad vi siger. Se, Sofie. Ej, undskyld, musse. Og vi bliver forvirret, fordi jeg kender så mange, som vi kalder det. Det er fordi, vi har mange i vores familie. Vi har en rigtig stor familie. Kør. Nej. Nu kører du lige langsomt her. Nej. Nej, sidder vi fast. Okay, kør. Bak. Vi skal lige line op. Kan du ikke bakke? Og så kør lidt frem. Og så lidt tilbage. Frem. Ikke for meget frem. Kan du bakke? Bak. Skal vi spille noget andet? Ja, vi ses på den her video. Hej. Ja, vi er dårlige. Ja, undskyld, men det var en kort video, desværre. Hej. Hej.